Så lige ny video. Vi har fået Tufast hjem. Så ja, det er lækkert. Så købte jeg den her røde 85 med Lussie fromtop alias 2-stroke. Så det er lækkert. Vi er lige i gang med at varme blokken op her, så skal første lege bare i. Jeg har også lige malet blokken og givet det klarlagt og sådan lidt, så det bliver okay. Så ja. Ja, så har vi nogenlunde fået det første lege i. Så er det lege. Ups. Det er fandme lækkert. Så varmer vi op den blokhalvdel. Så skal vi lige have givet den flydende. Jeg ved ikke, det er sådan noget min far har. Det er sådan noget sindssygt stærkt med det. Jeg ved ikke, hvad det er for noget pis. Men ja, det kan holde til en del grader også. Så det skal vi også lige have smurt ude. Og så, ja, så er det ellers bare i med krumtoppen. Jeg har også fået den her 35 mm Kaihin Airstriker. Så det er bare lækkert. Men nu skal vi tage det andet der i. Ja, den her varme også. Ja tak. Ja tak. Det glæder jeg lige i. Og vi er lige i gang med flydende pakning. Så skal vi se, om vi kan få krumtoppen i. Hold da kæft. Nej. Gud. Så vi lige har fået den i. Ja tak. Så er det den i bønnen. Stiller bare. Så prøver vi at få den anden blokhalvdel på. Det glæder jo lige sammen. Det var fandme lækkert. Ja. Så nu er vi i gang med 2 blokke det samme. Ja, tak. Den kører egentlig meget fint allerede. Den er bare en sløver. Ja. Så har vi fået begge pakdåser i. Så vi er lige ved at banke slår sammen med selveste dublé fucking Lasse. Ja, der er lidt problemer med den her fucking ting, som altid. Vi glemte at putte den i, inden at de var skilt af. Så ja, det vil lige være leg med. Men ja, alle MK2 AS, den holder her også. Og der er CDI'en færdig. Først så var det CDI'en, der var færdig, så var det stemplet, og nu er det CDI'en igen. Fordi han ikke kan finde ud af at sætte stelforbindelse på. Og så er det min AS fra sidste video. Den kører bare nu. Den har Kim Lade fået lavet, så det er fandme lækkert. Ja, det er sgu en ny dag. Det var en hård tur i byen i går, og så folk de er fandme trætte. Ej, men vi skal have stemplet på nu i hvert fald. Nu må vi se, om det kan lykkes. For fuck. Hvad fanden er det for lort? Sådan der. Ja, K-Mechanic. Han fik den i. Så sidder den bare. Så det er lækkert. Så er det så til cylinderen. Vi har også lige fået de her pindobolde tilbage. Dem glemte jeg skulle op ved Bo. Fordi det var som sagt ham, der har fræst blokken. Så ja, dem var jeg lige op og hente, og nu skal vi lige spænde dem. Så jep. Ja, vi fik spændt alle 4 pinbolde. Og nu skal vi så til at squish cylinderen, altså måle afstanden fra, altså mellem topstykket og stemplet. Så ja, vi starter med at prøve med den her bundpakning. Jeg tror, den er for tynd, men vi ser lige. Så tager vi cylinderen på her. Så fik du til cylinderen på. I kan se, der er meget stor afstand, men det er fordi på Tufast, så kan I se topstykket, det buler ud af. Så ja, det skal der være. Vi skal lige have noget lodde til den, og så lægger vi bare lige en klat fedt, hedder det så. Ja, og så kan vi måle afstanden. Så
Nu har vi lige lagt en klat fedt der, og så bare lige lidt loddet til for at måle afstanden. Så bare spænde topstykket på, og så drejer vi bare stemplet rundt. Så ser vi, hvad den bliver. Og stillet det blev malet, og tanken også blev malet. Alt det var malet helt nyt, og små detaljer. Dækskrift. Og forgaflen skal også lige fikses, vil jeg godt kalde det. Der kommer sort solfilm på i stedet for den røde hernede. Og så skal der skiftes pakdåser i forgaflen, så den ikke er utillægger. Så det bliver også fedt. Ja, nu ser vi så. Jeg ved ikke engang. Sådan der. Så kom stemplet rundt. Så har vi klemt loddet til den samme. Og så måler vi med det her digitale skødelærer afstanden mellem topstykket og stemplet, når det er top. Så tager vi topstykket af her igen. De her pinbold, de er lidt skæve. Kan I se, de har klemt sammen i begge ender. Og så tager vi sådan set bare og skydelærer. 0,52, så lidt tyndere bundpakke, det skal vi faktisk have på. Så ramte vi sgu rigtigt. Lige på pige. Vi ramte rigtigt med den guld coverpakning. Det er så også den tyndeste af dem. Så det kommer til at gå ret tæt. Men ja, nu tager jeg lige cylinderne af igen. Så skal vi lige give bundpakning flydende, fordi det er metal. Eller ja, det er cover. Så det er kun hvis det er papirpakning, eller hvad man kalder det. Så skal det ikke have flydende. Så nu skal den have lidt flydende. Ja, der er så lidt olie på den, så det kan ikke holde fast så godt. Men ja, det gør jeg sådan set bare på begge sider det her. Og så skal vi sådan set bare sætte cylinderen på. Yes. Så skal der lige skæres pinbolde til. Og det skal bare gøres med det 4. Så er cylinderen kraftedeme på, mand. Fuck, det er lækkert, og der er bare godt med fucking kompression. Det er fandme lækkert, så nu vil jeg sådan set bare lige samle tændingen, og så bare lige indstille tændingen. Ja, så ved jeg sgu ikke, om der er meget mere for i dag, fordi jeg mangler lejer til gearingen, og så også nyt baghjulsleje. Så ja. Ja, jeg kører stadig med Polini PDL tænding. Så ja, jeg har lige fået bagpladen og svinghjulet på. Så ja, så har jeg også lige sat den der shimmerrings holder ting på, som I kan se. Og så er der så også det mindre sjove projekt med Vi har lavet kvikgas. Temo kvikgas, tak. Og nye håndtag. Ja, det er faktisk kvikgas, det her. Og så har han fået knæk på. Yes. Mach 2 knæk, eller hvad fanden det nu hedder. Ny bagsæt. Må vi lige se i under her? Har vi fået porten? Ja. Hvad er det klamt? Den der. Og det er Dublelasses Hot 50, det her. Dublelasse kort lægging med en Hot 50. Og så har vi Malossi Sportjoggen. Den er sæt bare fed. Holy shit. Kommet Street Race 11K. Og den er sæt bare fed. Så er tændingen indstillet. Og det er 3,6 fra top, den står. Så, og vi gad ikke lige vise det i den her video, fordi Ture brugte så lang tid på det sidste gang, jo. Så ja, den er klar. Mesterbog. Fuck, det bliver godt.